Frankrig og England havde i lang tid bekriget hinanden, og i 1807 fik deres strid indflydelse på Danmark. Danmark havde en af verdens største flåder, hvilket betød, at de to stormagter gerne ville have fingrene i den. Fra den 2. til den 5. september 1807 blev København bombarderet af englænderne i forsøg på at tage flåden med magt. De fleste af de danske krigsskibe var uheldigvis placeret ved Danmarks sydlige grænse for at beskytte mod en fransk invasion. Dette betød, at vi helt og aldeles var hjælpeløse i forhold til at kunne beskytte os mod dette bombardement. Englænderne overtog vores flåde, og vi slog os derfor til Frankrig. Da Frankrig tabte de såkaldte Napoleonskrige ved slaget ved Waterloo, går det støt ned ad bakke for Danmark. Vi går statsbankerot, og vi mister Norge. På dette nederlag begynder kongen at ville samle landet og gøre Danmark til en hel stat, ligesom Tyskland. Dette indebar at lægge alle stater ind under kongens magt. Det vil sige, at vi besøgte at lægge Slesvig, Holsten og Lauenburg ind under vores hele stat. Men det vil de ikke finde sig i. Det er lidt krig mellem dem og Danmark. Og i første omgang vandt vi krigen, men efter et stykke tid erklærede de igen krig mod Danmark. Dengang tabte vi, grundet at vi ikke havde forberedt os på krig. Det var Otto von Bismarck, der ville bevise sit værd over for tyskerne ved i første omgang at genvinde Slesvig-Holsten og Lauenburg. Det kan vi i hvert fald bevise. Han generobrede det tabte land og fratog dermed Danmark noget af landets mest brugbare landbrugsjord. Derudover mistede Danmark også en stor del af landarealet og befolkningen. Efter nederlaget lå den sydlige grænse lige under kold. Efter 1. verdenskrig blev Tyskland ved Versailles-traktaten beordret til at levere alt erobret jord tilbage. Dermed fik Danmark Slesvig og Holsten tilbage ved folkeafstemning. Man delte området op i zoner, hvor man så stemte for tysk eller dansk tilhørelse. Danmark fik zone 2, hvilken var den nordligste af dem, tilbage. Dette kaldes for genforeningen.